Så jeg vil lige få det stort pænt her. Så er vi for det. Ja. Ja, ja. Alle er glade. Alle er glade, ikke? Som vi siger. Og den ruller. Jamen Søren, lad os springe sådan rundt over med måske mere sådan to højdepunkter. Så nu ude på 16, altså hvor meget kriller i maven. Nu havde vi jo nogle bosser på dig forleden, hvis jeg havde haft en pulsmåler på dig i dag. Hvordan var det så? Lad os starte med Thisted. Hvordan er det deroppe? Ja, men det er bare så flot en kulisse. Egentlig så havde det godt over slaget, og følte mig egentlig rimelig rolig, også i maven, over at slå det slag. Men når jeg kigger op på sådan en kulisse der, så det er svært at holde smilet tilbage. Så jeg har stadigvæk min første birdie til gode på det hul den her uge, så jeg håber at kunne give dem lidt at klappe for i morgen. Og hvad så nede i bunden der, så fisker jeg lige noget ud af bakken der, hvad? Hvordan var det så at komme op ad bakken med sådan en hilsen til tilskuerne? Ja, men det var fedt. Det var bare, jeg ville bare gerne gøre et eller andet for ligesom også at vende den rundt og så sige tak til dem. Deres støtte, den er uvurderlig, og vi er alle sammen så utrolig glade for, at de kommer ud og støtter den her turnering, og selvfølgelig også som spillere. Så det var min måde lige at give lidt tilbage til dem på, og gøre opmærksom på, at vi lægger rigtig meget mærke til det, og vi sætter utrolig stor pris på det. Og I taler altså om at blive båret rundt og næsten flyve rundt, han har sagt. Du lettede på 18, eller hvad? Ja, det gjorde jeg. Jeg tror ikke, du ser mig reagere på den måde, særligt tit på en lørdag. Så det var fedt. Der var en masse energi, som jeg gerne ville ud med, og frustration selvfølgelig. Jeg ville så gerne gå ud og spille godt for alle dem, der kom ud i dag, og det lykkedes ikke. Men i det mindste, så fik vi smilet frem på sidste. Tak skal du have. Super.